Er det her det største? Det er det største, jeg har. Det er simpelthen her, vi har, kan man sige, ja, det vi kunne se alle specialkisterne. Mm. Så det er, ja, det har vi sådan et lager med det hele faktisk på buren, og så har vi som sagt to rustvogne stående. Ja. Og det er en gammel Mercedes der også der. Det er en gammel Mercedes, ja. Det vi gør nu, det er, at vi lige kører den her. Og hvis en af jer vil tage ved i to håndtagerne herovre, hvis du tager de to bagerste, ja. Nej, altså de to, der står her, det mellemste der, så tager jeg her, den her, og så løfter vi. Den vejer ikke så meget, 47 kilo. Og så skal vi ellers i gang med de der lavpraktiske ting, kan man kalde det, fordi vi kan jo ikke hjælpe med sov, men vi kan hjælpe med alle de der ting, der følger med. Godt. Så skal vi lige have den her på dag. Det er også heromme. Ja, yes, vi skal lige have lige her. Væk. Så tager vi. Jamen, vi er alle sammen unge. Jeg har også været unge, og vi har alle sammen lavet fejl, og alle sammen kører på knaller, og hvad pokker ved. Jeg er uden styrthjelm. Fordi det gik jo, og der var ikke en ting. Og det gør det jo også, men en gang imellem går det galt. Men man skal mange gange måske være lidt mere åben over for, hvor grænsen går for, at børn har godt af at opleve, at døden er ikke det, du ser på YouTube eller i Channel 4, hvad de her, eller spil, computerspil, eller det faktisk er en helt anden situation, når det virkelig er som det er. Buen her er halv. Og bliver adskilt af alteret. Men man kunne forestille sig, at den fortsatte rundt. Og så har vi cirklen som evighedssymbolet. Så vi sidder faktisk som en del af den her evighed i et levende fællesskab, der foregår i vores tid og over på den anden side. Det synes jeg også er en ret flot tanke, egentlig, at man sidder her og er med i noget, der ikke kun er den her verden. Men som fortsætter, det giver et håb og en styrke til at gå ud af døren igen tilbage til hverdagslivet. Herovre har vi XBL-kiste. Det er dem, som er flere og flere danskere bliver større, så den bruger vi faktisk relativt mange af. De er ekstra brede, de er ekstra lange. Forskellen på denne her og denne her faktisk, at denne her er noget helt nyt, vi har fået hjem. Det er ikke noget, man normalt laver. Men så vi kan se forskel på dem, så er den vej høj, hvor den der er ikke så høj. Mm. Og det er fordi, når folk er store, de er som regel ikke store i højden, de er så regel store i bredden. Så derfor har vi fået dem der hjemme nu, vi bruger. Og derover har vi så en XL-kiste, det vil sige dem, som er lange. Mm-hmm. Folk tager jo stilling til det også, hvis, før man dør i min sidste vilje, eller hvis man måske ved, at man ikke har det så godt, og man, så er der faktisk tit også nogen, der ringer og har et specifikt ønske. Mm. Altså jeg kan for eksempel lave en blå kiste med en OB-fan, hvor alt var i OB-farverne hele vejen igennem. Vi havde en dame, som blev begravet i en, ikke en rød kiste, men en rød kiste, der var lavet i Socialdemokratiets farve, som virkelig satte det i relief. Mm. Så det er ikke engang nogle relationer eller ønsker, eller hvad folk har levet med, altså en sort kiste, hvis man har godt kan de sort farve derhjemme, så er det jo selvfølgelig naturligt, at det skal være sort og hvidt. Og det er de ting, man lytter på, eller en snedker kommer i sådan en kiste som den der, det er også meget naturligt. Mm. Når du bliver berørt, som er naturligt, og det er jo for mig næsten den største, bedste ting, når man sidder ved pårørende, det er faktisk, at du reagerer, som du gør nu. Mm. Dem, som man kommer ind til, som egentlig står fuldstændig stundfærdigt, som om, at det lige går videre, der ved vi jo alle sammen godt, det her det er jo en facade, man sætter op. Mm. Fordi det, du reagerer nu, det er det, man skal gøre. Og det er jo det, vi som bedemand, som vi har snakket om, jo gør, at vi skal være professionelle. Mm. Men når jeg kører afsted fra en bisættelse og ser to små børn, eller hvad det kan være, at stå og tage afsked med deres et eller andet mor eller far. Hvis jeg ikke reagerer også, ligesom du gør lidt på, så, skal man ikke, så er vi jo ikke mennesker, altså, så er vi jo bare robotter. Altså.
hvis man som ung, hvis jeg skulle tage lidt udgangspunkt i mig selv, når jeg går rundt. Den her, jeg synes, der er en tomhed over det, men jeg ved ikke, hvordan, om det bare er mig, eller om det er den der lidt, om der er en erkendelsesproces i det. Det er nok følelsen af døden, der er lidt tom. Ja. Fordi at den er lidt, den er langt væk. Den, nu har vi jo også besøgt Morten, kan man sige, som bedemand der, hvor den kom sådan meget tæt på. Mm. Men jeg tænker også i forhold til det med det åndelige, at det er måske den refleksionsproces, du siger, det der med livets rejse, at det er måske kun også nogle ting, der ikke kommer med det samme, men også hen ad vejen. Døden efterlader altid et tomrum, forhåbentlig, fordi hvis et menneske har taget plads i ens liv og ikke er der længere, så er der et tomrum. Spørgsmålet er, hvad du gør ved det tomrum, hvad du fylder det op med, og hvis du bare lader det stå, så bliver det tomt, og så bliver det koldt, og det bliver trist, og det bliver mørkt. Hvis du fylder det op med minder, de ting også, du har fået vedkommende i form af livserfaring, og sådan, hvis du begynder at bruge dem i dit eget liv, så en dag så opdager du, at der måske slet ikke er så tomt alligevel. Der er måske nærmest overfyldt derinde. Måske skal du ovenikøbet til at sortere i alle de minder der, ligesom med en vasketøjsko, ikke sortere op. Hvad kan tåle? Hvad er håndterbart? Hvad kræver en almindelig vask, og hvad kræver en finvask og en uldvask? Og så sorterer man ud af alle de følelser, man har, alt det, man har gået igennem. Der kører en bil mellem os. Som er den samme? Ja, det er jo den. Hej. Jeg kan godt se en lukket kiste, der er inde i krematoriet og sådan noget, men for eksempel altså med til en ildlægning. Ja. Jeg ved ikke, altså sådan der, hvor man sådan giver et støj på sådan noget. Der står jeg helst uden for døren. Ja. Og det er sådan noget, der synes jeg lige, det er sådan lidt grænseoverskridende. Kommer lidt for tæt på. Ja, det gør det. Det er sådan lidt, det måske manifesterer sig fysisk så. Ja, ja, lige præcis. Så, men ja. Det er der også mange andre, der ikke har noget med, så det er jo. Men jeg tror, man vender sig til det. Ja. Og tager afstand til det, så det heller ikke påvirker en. Også når man ser på, hvordan der er ked af det og så videre. Det er vel også det der med, altså erfaring, og så kommer det, man bliver slukket ind i sådan et meget intimt rum. Ja, helt vildt. Man kommer også meget tæt på folk, de pårørende, fordi de sådan læner sig meget ben og meget sådan, altså de sådan lægger alt deres tillid over på os. Mm. Og det er jo en stor dag og en stor periode, sådan som at der skal bare køre. Ja. Man skal helst ikke lave for mange sådan dumme fejl, for det er jo sådan noget, der godt kan ødelægge helt lidt. Ja. Sådan sort. Vi er alle sammen mennesker, og vi har og den der ting at miste, den er ligesom meget alsidig. Og på den måde kan jeg ikke gøre mig klog på, hvordan man ligesom skal forholde sig til de to ting, henholdsvis livet og døden, fordi at livet, det er jo en lang, forhåbentlig en livsproces, og døden, den er jo meget kort. Men bearbejdningen af den kan tage lang tid, og det har været meget, meget en rørende ting at se, at også mærke for mit eget vedkommende, at det er, kan være meget. Det er jo meget personligt, men også. Abstrakt er måske det forkerte ord, fordi det er også meget konkret, men det er også meget bredt i forhold til, at det er en personlig oplevelse, en personlig relation, et liv, en forbindelse, som har været vigtig, en connection, som ligesom er blevet brudt, som nu kun er i minderne. Thank you.
Hvis et unge menneske kommer til mig og siger, at jeg er bange for at dø, så vil jeg nok sige, husk at leve. Ikke? Så lad være med at forholde dig til døden. Jeg synes, hvis man går og forholder sig til døden hele tiden, så lever man jo ikke. Vi skal være i det her nu. Døden skal nok komme. Bare rolig. Den kommer. Men det er ikke vigtigt lige nu. Vi skal ikke gå og bekymre os om det. Vi må være til stede her nu i de aktiviteter, de mennesker, det er vores venner og koncerter og de computerspil, man spiller sammen og på snappen og alt det der, man nu gør. Så vær sammen i det. Og lad være med, at døden er fuldstændig naturlig. Det er virkelig det eneste, vi ved er 100% sikkert, det er, at vi skal have fra en dag. Men det er sjovt nok det, som alle tror ikke passer. Men at tro på Gud og tro på noget godt, det er farligt. Men at tro på døden som noget, der bare gør noget uigenkaldeligt forbi, og der aldrig er mere, det tror vi gerne på. Det synes jeg er rigtig negativt. Det synes jeg, det er vil umiddelbart sige, gå ud og spille fodbold. Gå, tag ned i byen og spise kebab. Gå i byen, hyg jer. Spil guitar, gør et eller andet. I stedet for at dyrke det der døden, fordi den er der. Præster kommer også og laver en jordbrugkast, de skal kaste ned i jorden, og det er den der jord, der kommer til Rosvold Møge, og jorden kan du genopstå. Ja. Og som I kan se, det er den anden, altså 20 rummen, den er over i kælderen. Ja. Så det bliver brugt rigtig meget. Når man så tager afsked, så den dag, er der så et rum, og der er så godt på kisten, så står man, hvor kisterne står, indtil der skal være højtid i bunden. Og når højtiden er overstået, er det rum bag igen, hvor de så står, indtil de skal kremeres. Tid og ofte, når så folk sygeplejer til det, så er der også nogen, der vælger at komme ind og mødes med os, og så bærer de så kisten ud til Storstrøm. Tog, der kører galt ud på Storebæltsbroen, eller... Altså, du kan implicere noget, hvor du ikke selv er herover det. Og jeg har faktisk ikke set et dødt menneske, før jeg blev bedemand. Mine forældre havde en god mening den holdning, at det skulle vi skånes for. Så jeg stiftede faktisk først bekendtskab med dødt menneske, da jeg blev bedemand. Og det er jo nok den vinkel, at man gjorde på den tid i hvert fald, i 70'erne og 80'erne der, jamen der var det, og det gør man også stadigvæk, i en god mening vil man gerne skåne børn for egentlig og skal forholde sig til døden. Hvor jeg går den anden vej og så siger, jeg synes jo, det er naturligt, at når man ens oldefar eller morfar eller hvad nu kan være dør, at børn får et billede af, at det faktisk er smukt og fredfyldt. Noget af det første, vi gjorde for mange år siden, det var egentlig at få mulighed for at kan køre med to kister. Vi kører aldrig med to kister, når der er nogen død i. Altså det er uetisk. Men skal vi jo ikke i kiste på sygehus, så kan vi køre ud for eksempel med to biler, så har vi fire kister med, og så kan vi køre lidt frem og tilbage. Vi kan også, de få gange, hvor det sker, hvor to ægtefæller dør op ad hinanden, så kan vi faktisk have to kister med samtidig. Ja. Og det er det sejt, lidt smart med det her, det er egentlig, at den... Han kan køre den op her. Det er der oplevelse, man så har, for eksempel dage som i dag, hvor det er lidt trist i vejret. Når vi så har en handling, eller vi har en kapeltur hjemme, jamen, så har vi mulighed for at sætte noget lys op i bilen her, blandt stjernehimmel. Og det er sådan lige et ekstra pif til den oplevelse, som er trist nok i forvejen, at når kisten kommer ind, at man så har den mulighed der også. Ja. Der er ingen mennesker i den kiste her nu.
Så når vi, når vi kører herfra lidt, så lukker jeg gardinerne ned. En afdød skal altid, uanset hvor man dør henne, når man forlader det sted, hvor man er død, så skal man altid komme ud med benene først. Altså, afdød skal altid se mod det, der venter sådan i overført betydning. Mm. Og som I kan se, nu satte vi korset og hovedpuden heroppe, så det vil sige, at når afdød kommer i, så bliver benene inde først. Mm. Og det er sådan noget, vi andre vi bare tænker, sådan er det. Mm. Det er det samme, når folk bliver begravet på kirkegården, jordbegravet, så skal de kigge mod det, der venter, altså mod solopgangen. Mm. Så det vil sige, at det er noget, det første, man kigger. Jeg ved ikke, om I ved, hvordan man ser det på en kirkegård, hvad der er øst og vest. Nej, jeg kender i hvert fald til øst og vest, men ikke den tanke. I kan altid, næsten altid, jeg tror, der er to kirker i Danmark, man ikke kan. Men ellers kan man faktisk altid på en kirke se, at kirketårnet står altid mod vest. Okay. Så det vil sige, at der hvor kirketårnet, der skruer den altid her. Ja, det kan man. Mødet med en bedemand og en præst, så er det også for mit eget vedkommende blevet et meget personligt projekt. For at blive lukket ind i nogle rum, som for sikkert mit eget vedkommende i det at miste og i den grad, jeg selv har prøvet at miste, og at det man kan prøve at miste på flere forskellige måder, så er det at blive lukket ind i nogle rum, som man måske ikke ser så tit. Og det kan være bevægende og en... Vi har i forhold til... Jeg tænker lidt på, hvis man tager græsk mytologi og tænker på ham færgemanden her, som sejler sjælene mod Hades. Mm. Hvordan ser du så dit åndelige virke som bedemand? Færgemanden, når jeg tænker på ham, jeg tror ikke, der er ret mange i den yngre generation, som egentlig kender til begrebet færgemand. Mm. Men dem, der kender begrebet færgemand fra gammel historik, det er jo også dem, som når man siger farvel i kapel, så lægger man 20 kroner i kisten til færgemanden. Og det er jo sådan en, hvor mange tænker, hvor pokker skal du lægge 20 kroner til? Men det er sådan lidt, lidt historisk, men du kan da godt kalde os en slags færgemand egentlig, at vi egentlig, kan man sige, hjælper afdøde på den sidste rejse, uanset om det er, hvor man dør, så til kapel eller til en krematorie. Så det kan du egentlig godt sige på en eller anden måde, ja. Jeg tænker nogle gange, hvordan det må være for folk at gå igennem livet uden at have en tro, for jeg tænker, det må simpelthen være så hårdt. Altså, at man bare altid er alene eller overladt til skæbnen eller empirien, og sådan, at der slet ikke er noget in between det her brændende håb om og overbevisning. Hmm. Det er ikke bevis, det er en overbevisning om, at der er noget på den anden side. At de altid er værd hos os i hjertet, men at vi ses igen. Det er, som jeg sagde til dig før, døden er ikke et farvel, den er bare på gensyn. Mm. Ikke? Hvor man nok som unge menneske, også før jeg var bedemand, jamen døden er jo sådan noget, det er noget, der rammer vores oldeforældre og bedsteforældre. Når man nu arbejder i det, så finder man også ud af, jamen samtidig når man kigger på dåbsattesten, jamen så rammer det lige pludselig ens egen alder eller yngre. Mm. Og både på uhyggelig vis og på tragisk vis,
Og hvis man ikke reflekterer over det, jamen så skal man nok ikke være bedemand, fordi det er jo ikke... Bedemand er også et job, hvor vi selvfølgelig er professionelle, men hvor vi også er mennesker der bagved. Kommer med mange spørgsmål, og det er også tit, folk er jo sådan lidt, man er jo meget forvirret i den periode, fordi man er i sådan en stor sorg, og skal lige finde ud af, hvad det er, men altså, det kan tit være en stor mundfuld at skulle tage stilling til så mange ting, ja. Og de skal jo tage stilling til, hvor skal det være, hvad skal der ske, og alt sådan nogle ting. Man kan have mange genfødsler igennem et liv, hvor man bliver et nyt menneske og ser tingene på en anden måde, og det her, det er bare en af måderne, man måske lige pludselig... Der måske lige pludselig kan være en øjenåbner og medhjælp til det, at vi altså deler ikke bare i vores egen tid, men også i en evig tid. Så det, vi har i det her liv, det skal ligesom føres med rundt. Det kan jeg godt lide. Det kan jeg faktisk rigtig, rigtig godt lide. Det er blevet en personlig rejse, hvor at jeg har kunne mærke ting, jeg kan bruge, og som sikkert gør, at der er nogle forbindelser, som bliver tydeligere, men også det, at hvis døden ligesom bliver det eneste fokus, så bliver det måske også bare det at fokusere på, når forbindelsen ligesom kortes, når der ikke er nogen strøm igennem. Og hvordan skal man lægge fokuset fremover? Er det at forholde sig til døden, mens man lever? Eller forholde sig til livet i sin enkelhed og i sin omsorg? Og hvordan man kan give det bedst videre imens man er her.